I dag skal vi læse side 62 og 63 i arbejdsbogen, og de hedder Emil flyver. Nu er Emil ikke sulten mere. Emil vil lege. Emil ser efter den lille abe. Han vil lege med den lille abe, men den lille abe vil ikke lege med Emil. Den er træt. Den vil ned i hulen og sove. Emil går hen til de store aber, men de store aber vil ikke lege med Emil. I buret er der et stort fly. Emil går hen til flyet. Han leger, at han skal på ferie. Han flyver til Afrika. Nu kommer de store aber hen til flyet. De kommer helt hen til Emil. De store aber leder efter små dyr på Emils bluse. Nu vil Emil ikke være i buret mere. Han vil ud til sin far og mor. Emil går hen til den blå dør. Men Emil kan ikke åbne døren. Nu råber Emil: Jeg vil ud! Jeg vil ud!